Der er sådan. Den. Ja, ja, der er den. Den er der. Der er den hjemme. Nå, hvor den synes jeg gerne lige... Ja, det synes jeg også. Ellers så får den sgu lige en timeout, gør den, ikke? Åh. Oh. Skal den også lige sættes på? Ja, den er nødt til at blive sat. Åh. Åh. Kom, vi får en chance til. Kom så. Kom så. Der var ja, den. Ja tak, man. Der var den, man. Find the hole, Mikkel. We need him, and we need him now. Mm. Oh, der var den, man. Baby, let's go. Åh, det synes jeg gerne. Ja tak, da. Der er den. Ja tak, da. Nej. Den, jo, den er der. Ja, den er der. Okay. For en indsats for 1,8. det er jo nærmest pinligt at spille som så små penge, men yeah. Det løber bare hurtigt op. Hvor skatter. Ja. Ej, der var den dumme. Nå. Casumo. Øj, der skulle lige have været en hund der. Der skulle have været en wuffe. For... Skal Daniel, ja, Daniel. Casumo. Denne strålende verden kom så med den skide bonus, som vi rigtig gerne vil have. Nu vil vi have det lort. Casumo, giv os lidt held. Ja, du fatter det næppe. Alle de penge, vi har brug for. For vi er fattige. Og det er ikke nok, du giver. Rand mig i røve, Casumo. Nå, jeg tror, du kan gætte. Og så, jeg stryger. Ja. Mikkel, det var jo det, der skulle til. For fanden, jeg sagde det jo til dig. Nej. Oh, what the fuck? Mikkel, hvad sker der der? Kevin, Mikkel, hvad sker? Hvad sker? Ja, det ved jeg ikke. Er det godt, det der? Det ved jeg ikke. Nej! Ej. What? Det er meget hyggeligt. Så er der respin. Er der bonus? Ja, er der bonus? Der er kun respin. Der er bonus. Skal jeg bare gå ud og ryge? Eller? Ja, det tror jeg. Er det det? Og så får du den på fuld volumen. Der. Så... Kom så. Kom så. Ja. Ja, tak. Scott. Bliv på streamen. Tak. Godt baited. Mm-hmm. Der var den. Så, Mikkel. Den der. Gates of Olympus. Nej. Smelly cat, smelly cat. What are they feeding you? Everybody, smelly cat. Cat, smelly cat. It's not your fault. Everybody. They won't take you. To the vet. Chandler. Obviously not their favorite pet. Chandler. May not be a bed of roses. Rachel, you're not friend to those with noses. Smelly cat. Those are the only lines we have. Sorry. Okay. Back to the chorus, everybody. Smelly cat. Smelly cat. Skal du overhovedet have gode briller på til det der? Nej, jeg skal da have lyserøde briller. Ja. Det er 100%. Vi skal også lige ud og hente en bajser til. Hygge hejser. Mm-hmm. Lidt hygge, Dakke. Jamen, så kom der med den. Der er den jo. Jeg kom altså, den der. Prøv at høre. Boosted Guard. Du er, der er en der fire jo. Altså...
One there. First a bonus. Det er Kraken. Det er en Kraken. Vi kører en Kraken. Release the Kraken. Så skal vi have noget lyd på. Kør noget ordentligt dig. Der skal vi have bonuslyden. Der skal vi have bonuslyden. Alright. Skal du vælge, Mikkel? Du pigger. Jeg kan mærke, du er heldig der. Ja, ja. Vi kører. Så bliver det en 7 spins. Ja, 8 spins. Ja, tak. Kom så. Kom så, baby. Kom så. I'm sorry to hear that, man. You have to pay your grandparents' bills. The Casumos, they are not taking crypto. It's just regular card in payment. Wild? In wild, no. One wild, come so. Get that. Two wilds. Come so. Og så en full Kraken. Så en full Kraken, hele vejen. Kraken, baby! Two wilds mere. Vi tager det. And the crypto is going down, by the way. So it's not the time to bet on crypto. I know. I've had a lot of crypto and lost a lot of money on that shit. Especially Doge coins. Come on. Come sir. En til wild. Men det er noget skidt, fordi vi har ikke nogen spin tilbage. 79 kroner. Ja. Næste, Mikkel. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Kan vi lige ramme hvad er det, 40.000x? Nej, 60.000. Det havde været nice. Det havde været så nice. Let's go. Og jeg ved minimum på den her, det er 14x. Så den kan godt ryge allerede der. Ram træeren. Ram træ dynamit. Ah. Det skal ikke bare være en skide 20x'er, vel? Nej. Skal det virkelig det? Det er bare i orden. Kom. Ram 5 mod. .406 gange. Mikkeler. Kom så. Ram lige den der dynamit der. Nå, fuck. Nej. Den 406 gange penge igen. Det er fint nok, Mikkel. Det er okay. Prøv at se nu her. Den popper. Den popper igen. 813 bobs. Bum. Det er okay. Det kan vi godt lide, ikke? Det er okay, mand. Det kan vi godt lide. Det er dejligt. Det var rigtig dejligt. 406x, det tror jeg faktisk er den højeste, jeg ramte på Fire in the Hole. Næste. Næste. 800. Mikkel. 2 sekunder. Jamen, jeg har ikke 2 sekunder. Jamen, Okay, skål. Han siger 2 sekunder. Der er gået rimelig mange sekunder. Ikke, jeg er sur. Far er bare skuffet. Pento Max. Mikkel. Fruit party. Fruit, tak. Endelig. Det havde været dejligt. Med en 256 gange pengene der. Fruit party. Der kører vi. God start. Ingenting. Ja. Kom videre. Kom så. Godt at være lidt mere. Godt at være lidt mere end det her. Ja.
Marco så? Kan vi få en retrigger? Kan vi få en retrigger? Kan vi få en æblerne rammer? Æblerne rammer. Hold da kæft, mand. Ja, ja. 333 kroner. Sådan. 3 spins tilbage. Ej, det havde været nice med en retrigger. Ja. For 2 kroner, mand. Kom så. Sidste spin. Ja, ja. Vi tager det. Det er okay. 378 kroner, Mikkel. Vi er 1730 kroner nu. Næste. Leon. Deadwood. Deadwood. Det kan vi godt lide. Damn. Den kan vi godt lide. Hvad skal vi køre? Hvad for en skal vi køre? Slingeren eller hvad? Slingeren, ikke? Eller skal vi køre garanteret wilds? Det er en låst multiplikator, eller? Boosted. Ja, men, ja. Hunted, eller hvad hedder en hunter, eller en gunslinger? Jeg har altid hørt, man skal altid gå left, har jeg hørt. Men du kan jo vinde højere på, mere på gunslingeren. Ja, men det er jo det. Men, altså, du kan altså også, for det er en garanteret wild, og den bliver der. Gunslinger? Han siger gun, så kører vi gun. Han siger gun. Jeg skal lige have noget lyd på. Gang 5. Så skal vi så også bare ramme det. Gang 6. Hallo? Sidste spin. Au. Nej. Au. Er du galt, mand? Nå. Ja. Altid gå left. Altid gå left. Ja. Altid gå left. Ej, jeg tænker 40 øre for en bonushånd. Sådan, mand. Vi kører Sticky Wilds. Jeg siger ikke mere. Du skal ikke. Kom så med en Wilds. Kom så med de Wilds der. Hvad? Hvor bliver de af, mand? Hvad? Hallo? Og 2 Wilds. Kom så videre. Kom nu med flere wilds, mand. Sæt. Down wild. Det er meget godt, den kom. I starten af. Lidt mere. Det er ikke så godt placeret. Ej. Nå. Vandt 229 kroner. Au. Nå. No. Big bass. Big bass. Big bass bonanza. Kom så, fisker med. Kom så, fiskermand. Hvor bliver du af, mand? Hallo? Ja, der var en. Det kan vi ikke rigtig bruge til mig, så vi skal jo have 3 mere. Hallo? 2. Og så 2 til. Må vi lige få en til? Kom så, giv os den sidste. Kom så. Ja! Og så bare ramme en fiskermand, og så bare en helt fuld fisk. En helt skærm fisk, Mikkel. Ja.
så. Kom nu, fiskermand. Fiskermand er en helt skærm fisk. Kom nu. Ja, gang nu. Vi tager det. Ja, ja, vi tager det. Vi tager det. 4.000. Jeg kan se, jeg så, der var sådan 4.000 gange. Ja. Yes, man. Vi må bare forhåbe, at den kommer med fiskermanden. Det gør han. Ja. Gang 2, mand. Bang. 400. Nej, 200. Hvad gav den? 200. 410 kroner. To fisk mere. Eller to fiskemand mere. To fiskemand mere. Kom så. Det kommer der. Kom så. Ej. 410 kroner. Og 2 kroner, Mikke. Vi er plus. Vi er plus. Nå. Ja. Så er der money train. Money. It's all about the money. Ah. Ja, spillerunde pågår. Det ved. Sådan. Kom så. Så kører vi. Så kører vi. Jeg kan mærke den. Jeg kan mærke den. Persistent collector og hele muligheden. Ej, hvor er det højt, men jeg kan ikke skrue den ned, tror jeg. Jeg tror ikke, jeg kan skrue ned. Nå. Nej, jeg vil ikke lade mig spille. Fuck. Vi kører fuld volumen. Skide værd med. Ja. Fuck, en 5 til start. Ja. Ja, det er rigtig højt. Persistent collector. En pære ja. Gang 1. Ja. Vi tager det. Gang 5. Godt. Ikke så godt. Persistent collector. Nej. Det dør ikke, det er bare roligt. Hallo. Gang 3. Okay, vi er på 17 gange. Pære gang 3. Den kan jeg godt give. Kommer der lige en gang 4. Ja, ja. 61. Så. Kan vi lige få den der op i toppen der? Kan vi lige få den der sådan ja. Lige deroppe, så vi lige kan få åbnet en skærm til? Hvad så? Det er fandme ikke i orden, det der. Ja, hvor det er. Puh, hold kæft, hvor var det højt. Så er det sweet bonanza. Sådan der. Er det en sweet bonanza? Oh, ja. Sweet bonanza. Og en 1000 ekstra på den her. Nøj, hvor havde det været sindssygt. Den var allerede gået i gang, jo. Kan jeg huske. Der. Jamen, den var allerede i gang, så... Jeg kunne ikke nå at stoppe den før. Oh. Vi har vundet 75 kroner. Åh, der var en 8x. Kom nu. Det er da ikke det eneste, vi skal vinde det her, vel? Nej, stop det der. Jo, det er. Og bananer gang 3. Gang 5. Det er ikke i orden. Det er ikke i orden, det her. Kom så videre. Ja. Ja. Kom så. Ja. Kom videre. Den er okay, den her. Den er okay. Den giver okay. Det er okay. Mikkel, det er okay. Vi tager det. 225. Har vi flere tilbage? Hold da kæft. Så er der stus. Så er der gods. Nej, hvad hedder den? Gates of Olympus. Gate of Olympus. Gates. Vi skal have noget lidt på. Så vil vi gerne ramme noget godt. Ja. Hey, der var 2 skatters. Kom nu. Ej, sig det løgn, det her. Sig det løgn. Fortsæt. Kom så, Lilla.
mand. Hvor er den svag i dag? Nej, hvor er den svag? Det er helt vildt. Kom så, der er sådan en gang. Ja, ja. Ja, ja, fortsæt. Blå, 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 blå. Blå, ja, tak. Der er nogle grønne. Så tager vi... Kan vi få mere? Vi får mere. Så grønne chalices. Gange. Blå igen. Gange. Ej. 4 gange 4. Vi har kun 3 spil tilbage. Ja, ja. Gange 100, mand. Chalices okay. Gange 6, mand. Gul. Ej. Jeg bliver sgu printet, Mikkel. Gul. Blå chalices. Kom så, blå chalices. Ej. Gange 16. Ej, vi rammer ikke noget. 200. Okay, 100x. 100x. Det er fint. Okay. Sidste er Book of Dead. Og det er jo... Det er jo Mr. Boosted God, som rekommenderede det. Og den kom bare lige med det samme, mand. Det var så fedt. Og det var 4 bøger, vi havde. Ja. Ej, hvorfor er det så højt, mand? Den er i gang nu. Ja, men det er alt for højt, det her. Fuck det. Ah, Jax. Ah, Jax igen. Full screen Jack, det havde været nice. Jack, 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 Jack. Ah. Vi vil have Jax hele vejen. Eller en retrigger på et nyt symbol. Det havde også været nice. $240 coins. Ja. Yeah. Det var sgu det. Det var det. Nå, kom der op. 3.208 kroner. Ja, ja. Som er lige... der. Og vi starter på 2.000, så 1.200 kroner. Mikkel, ja. Bliver du printet? Ja. Det er sgu okay. 1.200 kroner sprint. Det tager vi. Vi tager det. Vi tager det. Vi tager det hver dag. Mm-hmm. Er der noget, vi lige skal lave, inden vi slutter af på aftenen her? Skal vi tage en buy på et eller andet? Det kan vi godt. Hvad for noget? Kom med den. Jeg synes, den der money train. Vil du prøve en money train? Skal vi tage en bonus buy på den? Jeg synes godt, den kunne give mere. Og så tager en venstre. Den gang. Stay left. Nå, på det Dead or Alive, jo. Nå, ja, okay. Men det er den her, du gerne vil have, ikke? Ja, jo. Skal vi købe en feature? 200 kroner. Lad os gøre det, mand. Vi gør det. Vi gør det. Gør vi. Vi gør det. Bare for... Hold kæft for det højt. Hold kæft for det højt, mand. Kom så, mand. Og så giv en persistent collector, mand. Ja, ja. En gang. Lort. En gang. Lort. Kom så. Mm-hmm. Ja. Ikke så godt det her, Mikkel. Vi mangler lidt en collector, ikke? Ja, jo. Ah, men altså. Hallo. Au, au. Ja. En reset. Det kan vi ikke bruge til noget. Og en collector. Ja, men det er kun 13. Så skal vi have en persistent pair, eller en... Den der, hvor du skyder til alle. Ja. Okay. Okay. Vi
ikke åbnet en til. Kom så. Kom så. Nej, den skal ikke dø allerede. Kom så, kom så. Åh, det gjorde den heller ikke. Sådan. Ja, vi fik åbnet den sidste også. Kom så med en pære. Pære gang 10, mand. Det havde været så sygt. Dør den der? Dør den her? Oh. Nej, Kevin. Oh. Saved. Hvorfor kommer den ikke med noget andet end det der? Sniper eller sådan noget? Mm-hmm. Nå. Nej. Hold kæft, hvor var det højt, mand. Nå. Tak for høreskade, mand. Ej, ej, ej. En fruit party. Ja. En fruit party, og så er det godnat. Yes. En time. Ja. Time fruit. Shit, den er meget. Vi tager en fruit party. En fruit party bonus bare for 200. Eller skal vi tage for mere? Mikkel? Nej. Skal vi tage en 1000? Nej. Kan vi? Er der sådan en 1000 kroner der? Stadig, så er vi 134. Ja, lad os gøre det, mand. Okay, vi gør det. En 1000, mand. Kraftedme, ja. Det gør det, mand. 1000 kroner. Kom så. Så har den edderhak mig også bare ramme, mand. Kom så. Ja, det er en god start. Ingen skid. Det er skide godt, det der. Åh, kan vi få en retrigger på den der? Kan vi få en retrigger? Ej. Det var... Ja, 6 spinsk. Ej. Kom så. Kom så. Kom så. Kom så. Jeg ved, et spin kan ændre det hele. Der var med mange stjerner, mand. Med hold kæft, havde den bare dobblet, mand. Jubla. Kom så. Mikkel, den bliver... Den er tof, den her. Den bliver tof, den her. Hvad mindre, den rammer et eller andet fuldstændig crazy? Shit, man. Dubler. Nej. Nej, hvor er det fucking grimt, man. Det er fint nok. Det er fint nok. Ja, fuck. 2.500. Det er 500 kroner i plus. Det kan vi tage til en anden dag. Så kan vi køre en bonus på den. Ja. Ej, der skulle bare have været dobler på de der fucking... På stjernerne? På stjernerne der. Ej, så havde den været god. Så havde den sat ikke, men havde den været god. Ej. Nå, vi slutter af med runden med 2.500 kroner på en 2.000 kroners bonushunt. Og det er sgu det, vi slutter af med i dag. Det er det i hvert fald. Det er det. Så kører vi sgu en runde igen næste gang. Er det ikke det, vi gør? Jo. Jo. Så endelig kom ind på chatten igen. Følg med næste gang. Det er skide hyggeligt. Tak for den her gang. Følg med næste gang. Og tak fordi I kom. Der er 4 viewers nu, Mikkel. Det er sgu stabilt. Det er voldsomt. Kan I hygge jer derude. Vi ses. God weekend. God weekend.